Det er lige nede i hjørnet der. Ja, sådan et eller andet. Og de har faktisk rigtig fed ramserum. Men vi må ikke bruge det på grund af coronaen. Det er et super lækker ramserum, den er. Ja, det må man sige. Og gode dybe kummer til at smide. Der kan virkelig være nogle fisk i det der. Virkelig. Nå, man er bare til at smide flere i, og ja. Det der ikke, man står og savner ud af alle de andre steder. Lige nok, der mangler én ting her. Det er inden for det hele, spændende og alt muligt. Ja. Det kunne simpelthen ikke blive bedre. Så skal coronaen bare forsvinde, så vi får lov at bruge den. Det er jo for satan da. Hvad tager vi 2 timer? Ja, er det en skarp en, den der? Hvor har vi i dag? Har vi den 31. eller? Nej, vi har den første i dag. Ja, det er rigtigt. Når jeg ser et rødt flag smelte på en blank hov, hvor frisk er. Om du synger så smukt, Tony. Klokken jeg siger 45. 10:45. Ja. Det lyder da helt rundt. Ja. 2 timer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Til dem, der lige tror på videoen, så kan I få mit telefonnummer der, hvis I vil ringe. Jeg har lige stået og skrevet det her. Må jeg lige dreje den her herover, så får jeg ikke kan se min kode til min mobil bag også. Den har jeg nemlig lavet før, jeg måtte klippe det ud. Nej, det er man vel ikke god egentlig. Nej, det skal jo have min telefon, for jeg kan bruge den til noget. Ja. Og der er nok nogen, der skulle kunne lave noget konstruktivt. Åh, det tror jeg nok også. Klaks Mølle Løsfiskesø, den var lige der. Det er sgu helt ude på langt her. Ja, vi er rimelig godt ude her. En hundelæs. Bum Møllener. Ja, ja. Bare kald mig Dr. Doolittle. Jeg stod faktisk på de 2 sten der, så tog dem ind i hjørnet der, og så ud mod midten også derude. Så når bølgerne lige forsvandt, så kunne du se, at de gik i overfladen. Jeg smider bare ned den her i vandet. Det er fandme flot klart det vandet, ikke? Det er helt bjerglyagtigt. Det er faktisk før det er mere, lige før det er mere klart end deres. Nej. Ja. Jeg lød til, at være træt af den der. Nej. Åh, der var en lille hugger der. Ja, lige en lille en. Og det er jeg prøver at forklare konen en gang imellem. Godt, bare lige en lille hugger. Bare lige en lille en. Ja, det er jo ikke være der bor, jeg er til fanden lille. Ja, det er jeg. Det har hun også bare været. Ja, ja. Oh, og man må også fiske i åen hernede. Nå. Hvis man har statslige fisketegn selvfølgelig. Nej, den hop tabt med den der. Var der fedt? Ja, kraft hjemme. Der kommer lige 2 hernede også.
Jeg tror altså, den er brandstiv, den ene der. Sådan. Øj, der er hug på den der, mand. Det er en flyvefisk. Hør selv fårene, de hæpper på dig. Er der altså smæk på dem? Og der er en over på den anden side af søen, sagde nej! Lige der sagde, ja! Nej! Okay, fedt. Ja, nemlig. Der er altså kampgejst i dem der. Jord. Du får lige samlet alle grøderne også samtidig. Ja, den, jeg havde lidt på i forvejen, men... Øj, fin størrelse det der. Der så den nettet. Ja, tænker dig. Jeg kender din drikster. Ja. Vi mødtes før. Hvor fanden blev den af? Og derovre. Kom til at svømme lige ind i net, det kunne være fedt. Nå, vi kan også komme derovre og tage den. Hvad er den der? Den er en fin fisk. Ja, for satan da! Åh, så begynder de at blive tændte nu. Det er lige til at hoppe i. Ja, det varmer i mine fingre, det kan jeg sige. Du er altså også bare dårlig. Det er det. Ja, du kommer lige forbi nogle af dem nu, kan jeg se. Åh, den tændte af på din, den der. Jamen, den bukker på min, så kan jeg tage det ud. Hvad skal du? That's how we do it. Jeg fik lige et hug af Ej, jeg er rolig nu, lille ven. Jeg synes, jeg er våd nok i forvejen. Det er perfekt, det der. Når man lige har haft 3,5 gram på, så skifter over til 1,8. Jamen, de er slet ikke til at styre. Hva? De er slet ikke til at styre. Lidt vind, og så er den bare en modsatte retning af, hvad man overhovedet kaster. Wow! Så vejen, den kom stærkt, den der. Så færdig! Jeg kunne lige se, at vi blinkede, det var ved at vende. Der er sådan en lille Formel 1-bil, der lige kom der, da. Og den går ind i hjørnet, den der over. Ja, det er der. Jeg står og kigger på din fisk. Kom, du gør med lyn. Er altså hissige nok, de fisk her. Ja, du. Ej, hold din lille fuckhoved, mand. Ja. Nej. Åh, den var tændt, den der. Helt vildt hurtigt hen, du ved. Så lige hen og rørvinden, så stikker den bare igen.